Så er redigeringen godt i gang af den store plan. Her sidder jeg på Café Ladro, cirka 1,5 kilometer fra mit hjem. Jeg går hver vej, bare for at få lidt ro og mental forberedelse. Men her sidder jeg altså og redigerer løs. Musikken i baggrunden er et band, der hedder Man. Det er ikke noget, jeg har sat på eller lagt under. Det er bartenderen, som har valgt at spille det. Nu kalder jeg ham bartenderen, for det er jo nærmest sådan en kaffebar. Hvis det skal være rigtigt, så hedder det vist nok en barista. Men hvis det nu er en mand, burde det så ikke hedde en baristo? Nå, men i hvert fald tredje udkast af Den Store Plan, min roman, som nu altså sidder og vil flække de sidste ting sammen i. Og det er så primært baseret på den kritik, jeg har fået fra mine gode venner, som har læst med undervejs.